I den her video vil jeg vise, hvordan man installerer StartDrive version 20. I version 20 skal man være opmærksom på, at StartDrive er blevet lavet om til en option. Det vil sige, at Step 7 og TIR-portalen skal være installeret, inden at man installerer StartDrive. Inden vi går i gang, så har jeg hentet ISO-filen fra Siemens hjemmeside af. Hvis du ikke ved, hvor du finder denne, så har jeg et link til den nede i beskrivelsen. Åbn ISO-filen og vælg Start. Først skal du vælge, hvad sprog du vil installere. Så kan du vælge, hvad du vil installere. Jeg vælger bare det hele til, som er typical. Godkend betingelserne. Og tryk Install. Når installationen er færdig, vil den spørge, om du vil søge efter opdateringer. Denne slår jeg fra. Og trykker Finish. StartDrive er nu installeret.